Det er først, når vi kommer her, man virkelig har en fornemmelse af, hvor store træerne de kan blive herude. Jeg elsker at komme herud og se de her fine, flotte træer, som har været igennem alle de storme. Alle de storme, det har de overlevet det hele. Jo. Du skal helt prøve at gå ind til den anden. Du skal også prøve helt hen til den. Det er ikke nok, at vi er. Du skal også helt hen, du. Jamen, du har ingen fornemmelse for det, derfor er du lige hen og klappe dem lidt. Nu. Vi er i dag ude i Grane Plantage, og målet det er mere eller mindre at kigge på blandingskulturer, blandingsbevoksninger og naturnær skovbrug. Og vi kommer til at se det hele fra første års plantning til mere eller mindre det færdige produkt. Før 1878, der starter naboplantagen. Før den tid var der et eneste træ på hele egnen. Og det var et asketræ, der var ved Sognefodens ejendom. Ellers så var der lyng, og der var blæst, og der var sand. Man kendte næsten ikke andet end rødgran og lærk og edelgran. Og det var så sammen med bjergfyr, hvad man nu ellers har gjort rundt omkring. Og det var, de lavede så det klima, som vi har i dag. Fik lavet det klima, vi har herinde i dag, så vi i dag kan dyrke noget naturnært skovbrug. Det naturnære, altså når vi udnytter det her naturnært skovbrug, det er altså sådan noget som selvfølgelse, man udnytter. Men det kræver altså, at man har nogle skovarbejdere, som skal ud og sætte de her planter ud på det, jeg kalder en naturlig afstand fra barnsben af. Altså når planter de er der på 3-5 år gamle jo. Og her han er altså ikke ret god til at blande planterne. Han, det her med monokultur, det er han rigtig god til. Du skal jo lige vide her, Samuel, vi har jo ulve herude. En ulve, hvis du skal kende forskel på en hundelort og en ulvelort, så er han ulvelort, den er altså 30 cm. Kom, op. Og de her, det er simpelthen, ligesom du har ude i klitten derude, så har vi sand, så har vi indlandsklitter her. Det er så flot det herude. Her hvor vi er her, der er så plantet i de borede huller, der er i august-september, der er der plantet som hovedtræart sitka igen. Og så er der plantet Douglas. Den har vi herover. En grandis, den har vi her. Og det er nok meningen, at Douglasen de skal være de sidste. Mens sitkan og grandis, de tænker på, at de bliver 50 år, så tror jeg, de er hugsmodne igen jo. Og fordi vi har plantet i borede huller, det er fordi, så får vi et godt plantebed med masser af mineraljord, der er fremme. Og det så forventer jeg ikke, at det bliver nødvendigt at bekæmpe nogle snudebiller, som er et stort problem herude. Så er der nogle holme med lidt yngre sitka, som er kommet af sig selv deroppe jo. Og det har vi selvfølgelig lavet stå. De er kommet af sig selv, så det er sådan set allerede naturnært i det. Skal du prøve at gå ind og kigge herind? Her er, at der er allerede kommet en naturlig foryngelse af ædelgranen har vi her. Vi har en lærk her. Der er en Douglas her. Her har vi en rigtig Douglas, som har fået nogle tæsk af kronvildtet. Det kan godt være, at vi satser på det, at det får lov til at blive en ny skov, det her. Det kan det i hvert fald godt her. Det får den nok lov til. Dyr, der elsker at spise ædelgran, det kan man se på knopperne. De bliver spist hele tiden. Der bliver også gået jagt ud, så der er sådan lidt nogle interesser, som vi skal prøve til at forene sig af det hele jo. Men alle de Douglas her, de har fået tæsk for tid til anden jo. Og når vildbestanden bliver større, så får de flere tæsk. Vi kan finde her. Her er vi så i en kultur, der er cirka 3 år gammel nu, som er plantet også som blanding. Der er plantet sitka som hovedtræart, det er den vi har her, den blå, den stikker. Så er der plantet lærk som hjælpetræart. Den vokser meget, meget hurtigt, men er god til at hjælpe den øvrige skov i gang. Hvis vi ingenting gør, så tager lærken fuldstændig magten, og det kan vi faktisk gå hen og se herovre. Det er ikke ret gammelt det her, det er maks 20 år gammelt. Og det er plantet med, blandt igen, her har vi Douglasen, og her har vi lærken. Det er så hybridlærk, som vokser rigtig hurtigt. Og de er lige gamle jo. Og får vi ikke tyndet i lærken, så tager lærken altså magten fuldstændig heroppe jo. Så det her, det skal vi have tyndet igennem i år, sådan at Douglasen, den kan få noget mere lys, ellers så bliver den bare simpelthen kvalt, og så kan vi starte forfra jo. Det her, det er rigtig godt det her. Men her har vi et rigtig fint billede med nål og løv imellem hinanden jo, som forhåbentlig er med til at give
en stabil og mere artrig skov jo. Men jeg vil sige, det her er næsten så artrig, som det kan være skovmæssigt, fordi skoven har det med at vokse. Jo. Så. Og så har vi nogle gamle kvastlynger herinde. Dem har vi skubbet sammen i sin tid jo, dengang før vi skulle plante. Og der har været nogle svampe og andre røde ting. Og det hele har det er der stadigvæk, så kan de udnytte det, så længe det er. Her har vi noget biodiversitet jo. Der er engang lagt noget træ hernede. Det skulle have været lavet til spånfladefabrikken, og de har aldrig fået hentet det. Så senere hen, så blev det for gammel til at blive afhentet, og du ikke til brænde mere. Så fik de lov at ligge her og rødne, og der er en masse svampe og insekter og det hele, som stadigvæk har gavn af det. Og så utroligt nok, så er der allerede groet en ny skov ned igennem den stak træ her. Jo. Så det får den altså lov til at se, om de kan klare sig, om roden kan komme så langt ned, at træet det kan ved med at holde sig, når det engang det er deres tur til at få noget vind. Jo. Men vi står nu her i en voksning fra 1976, som oprindeligt er plantet som en blandingsbevoksning, hvor der er plantet rødgran og lærk og Douglas. Og her er vi ved at være færdige med at lave de sidste udtønninger, sådan at det bliver til en ren Douglas-bevoksning. Og så når der bliver tyndet næste gang her, og det bliver ganske svagt, der går 8 år, tror jeg, så står der kun Douglas-grænder tilbage, og så forventer jeg, altså de vokser selvfølgelig videre til store træer, og så forventer jeg, at de begynder lige så stille at selv så sig nedenunder den gamle skov, og så danne en ny skov. Og så efterhånden, så, når træet bliver stort og flot, og vi vil afvikle det igen, så er der kommet en ny skov af sig selv jo. Men det her, det er nogenlunde, det kunne godt blive målet på noget af det, vi startede med at kigge på i dag, som helt nye plantninger.